Velkommen ind for her i Unibet Expert TV-studiet. Der er topkamp i gruppe D i Copa America, fordi både Argentina og Panama kom fra land med en sejr. Ikke overraskende, at argentinerne vandt deres første, men måske en lille smule overraskende, at Panama allerede har 3 point på kontoen. Nu skal de så op mod Argentina. Det er en lidt anden størrelse. Hvad skal vi kigge på i den her kamp? Der skal vi kigge på, at Argentina de lægger altså ud med at vinde over Chile. De regerende Copa America kan mestre, og det gør Argentina med Agüero på bænken, med Messi, der slet ikke er i spil, fordi han er skadet. Det siger lidt om den bredde, der er i Argentinas offensiv. Så de kommer også til at vinde sådan en kamp over Panama. Det var en stor resultat for Panama, de vinder deres første kamp. Men et eller andet sted, så skal Panama se frem mod den sidste kamp, de har, den mod Chile. Det er der, de skal se, om de kan overraske og gå videre for gruppespillet. Så det her det bliver en klar argentinsk sejr, de vinder med mindst 3 mål. Mindst 3 mål, og så højt går jeg ikke op, for jeg har også noteret mig, at også på argentinsk sejr ikke er rigtig værd at spille på. Men jeg tror, det bliver en klar sejr. Jeg skal bare bruge dem på minimum 2 mål. Okay, så skal det gerne være en sejr, som bliver blæst igennem i de sidste 45 minutter. Fordi mit spil, jeg havde i optakterne, som vi stod og lavede, kigget på Panama. Og det er altså et forsvarsmæssigt, at et solidt hold, det er en af de mest erfarne trupper, som nu også ovenikøbet har kommet godt fra land. Og det kan være, at argentinerne måske tager lidt for let på opgaven i de første 45 minutter, fordi nu gik det så godt mod Chile. Så jeg skal bruge lidt held. Og heldet skal bestå i, at Panama skal kunne lukke af for Argentina i de første 45 minutter, så der er krydset pausen, men at Argentina selvfølgelig vinder kampen. Så kryds et i halvleg fuldtid. Ja, en lille fræk spil, så smider du ikke så meget efter det, hvis jeg kender dig ret, Per. Men i hvert fald har vi sikker forventning til, at Argentina også vinder deres anden kamp, og dermed allerede er videre til næste fase i Copa America.